Hej, jeg hedder Jesper. Jeg har et lille tip til dig, der er træt af at bakse med at putte haveaffald i små plastiksække. Det eneste du skal bruge er en god løvrive og et fasonsyet lag. Gerne stort, om det er brugt eller nyt er lige meget. Hvor mange laner du har brug for afhænger af hvor meget haveaffald du har og hvor meget plads du har i din bil. Først river du haveaffaldet sammen i en stor bunke. Så lægger du lagene hen over bunken og stikker det godt ind under i alle sider. Hold godt fast i lagene, mens du ruller det rundt. Så er det meste af haveaffaldet oppe i. Så river du lige det sidste sammen og putter det op i lagene. Hvis du bare skal tømme affaldet op i en trailer, tager du alle 4 hjørner. Nu er det let. Og så op på ryggen. Så er du klar til at gå. Hvis du skal have det ind i bilen, så tager du 2 modsatte hjørner. Binder en løs knude. Derefter tager du de 2 andre hjørner. Presser det godt sammen. Og binder knude på det. Med din vægt kan du presse det sammen, så det ikke fylder særlig meget. Hvis ikke det lykkes perfekt første gang, så bare bliv ved. For øvelse gør mester. Jeg håber, at du får glæde af det her lille tip.